Goddag og velkommen til Historiekanalen. På mit sidste semester, der stiftede mig og min projektgruppe for første gang bekendtskab med Rigsarkivet. Og det er netop det, jeg vil fortælle om i denne her video. Vi vil gerne undersøge, hvilke diskurser blandt fængselseksperter, der blev brugt til at legitimere, at den totale isolationsfængsling blev indført i Danmark. I ensomhed skulle fangen gennemgå en religiøs renselsesproces og blive en god og lovlydig borger. Ved transport rundt i fængslet skulle fangerne bære maske, da man mente, at forbedringsprocessen ville blive ødelagt, hvis de så meget som så hinandens ansigtstræk. Vi blev hurtigt enige om, at vi ville bruge nogle primære kilder til at analysere det her. Så vi brugte simpelthen Peter Scharf Smiths citater, eller hans henvisninger her, som I kan se. Og der kan vi se hans fodnoter. Der står der RA, det betyder altså Rigsarkivet. Der kan vi se præcis, hvad det er for noget, vi skal lede efter. Herinde på Rigsarkivets hjemmeside har jeg fundet netop de arkivalier, som egentlig er blevet uploadet. Og der er rigtig meget, der ligger tilgængeligt online, som man egentlig kan bruge. Mere præcist er det egentlig 150.000 gigabyte materiale, der er uploadet. Nogle af billederne er dog lidt uklare. Og det andet er også, at det er rigtig fedt at sidde med materialet i hånden. Det her materiale er altså fra 1842 og er fængselskommissionens endelige betænkning, hvor argumenterne for den totale isolation står skrevet. Jeg er så ankommet ved Slotsholm, og vi skal herover på Rigsarkivet. Det ligger i nogle flotte omgivelser, som I kan se bag mig. Det jødiske museum er lige ved siden af. Om på den anden side af den her bygning, der har vi den sorte diamant. Men nu skal vi lige ind og se på mit materiale. Jeg har fået lov til at filme det, men ikke inden vi læser salen. Det må jeg selv gå ind og se. Der er hovedsageligt tre ting, som jeg har taget med mig, som jeg har lært ved at bruge arkiver til mit projekt. Det første er, at dem, der arbejder derinde, de er så søde og hjælpsomme. De er simpelthen ansat for at hjælpe, så brug dem. De synes, det er fedt. Det andet er, at hvis materialet er under 75 år gammelt, jamen, så tager det lidt længere tid at få fat i, fordi det kan være personsfølsomt. Hvis nu, det nu drejer sig om nogen, der stadig lever. Det er jo klart, så det skal man også lige have med. Det er ikke umuligt at få fat i, men det er lidt sværere. Det, som vi oplevede, det var, at vi gerne ville lave en diskursanalyse på noget, der er skrevet med nygotisk. Det er altså et helt alfabet, som vi ikke kender. Og derfor så var det rigtig, rigtig... Det var faktisk umuligt for os at oversætte helt, hvad der stod. Jamen, så tag noget, der efter 1875, hvor at man ligesom går væk fra at skrive nygotisk og går over til det latinske alfabet, som vi kender det i dag. Og husk, giv os et like, subscribe, hvis du ikke gør det. Det motiverer os til at lave mange flere fede videoer. Og tak for den gang.